kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Jeg kom så lang vej fra den ghetto. Altid der var jeg råb bomba klar. For bap man har vi en af de billen. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Min bror det gør en spalle, men jeg kan du følge den. Stille og roligt med dig. Er du klar i dag? Ja, altid klar. Reality-stjernen, influenceren, moderen, som vi kan se. Hun har overtaget gamet. Sara Thin, velkommen til. Går det godt, Sara? Ja, det gør. Det går rigtig godt. Så med datteren der. Det er jo en, det er en speciel episode. Vi har en speciel gæst, og vi har fået nogle specielle gæster på besøg også. Så okay. Det er også nyt for os. Sara, det som jeg plejer at sige, det er, at... Vi ved jo godt, hvem du er, og der er sikkert rigtig, rigtig mange derude, som har set frem til episoden i dag og kan genkende dig. Men til de få mennesker, der ikke rigtig ved, hvem er hende her, den seje kvinde, der er i studiet i dag. Ja. Hvem er Sara? Jamen altså, jeg tror, at den letteste måde at genkende mig på, det er måske bare Sara fra Paradise. Okay. Hvis det er det, man tænker, når man ser mig. Mm. Det tror jeg. Ja, okay. Men du har taget det til next level, kan man sige jo, ikke? Altså, du, synes jeg? Selvfølgelig, yeah. Man. Oh. Altså, er du ikke en af de mest fulgte kvindelige influencers i Danmark? Om jeg er det? Ja, altså du har jo, du har jo 200.000 følgere jo. Ja. Yeah. Så det tænker jeg ikke, alle Paradise-deltager har. Nej, det er rigtigt. Det vil jeg gerne give dig. Jeg tog et godt spring efter min sæson. Det er rigtig svært at vækse på Instagram. Ja. Der har jeg været god til sådan at... Og vækst, ikke? Hvor de fleste, de laver et dyk i stedet for. Ja. Ja. Hvad har du gjort der? Hvordan har det? Man bliver nødt til at lave den der, hvor man låser sin profil, du ved. Man laver privat profil, når der sker noget. Er der noget, ja, ja, ja. Det der game i Instagram, det er vitterligt mega svært at vækst. Okay. Så når man kan udnytte det, så skal man gøre det. Okay. Ja. Selvfølgelig, selvfølgelig. Men altså... Hvis du selv skulle sætte en titel på dig selv, hvad ville du så, altså ud over det, hvad folk tænker, hvad ville du selv sådan der betegne dig selv som? Altså hvad, det er faktisk sjovt, fordi det tit når jeg møder folk, så er jeg sådan, hvordan ser I mig? Og folk de er sådan, mest sådan, du ved, fashion og baby og sådan, du ved. Men jeg synes, det er svært. Ja. Okay, okay. Fordi der er jo nogen, der kan lide det der stik med, og så det hele går bare helt galt, mand. Der er nogen, der ikke kan lide det her stigma med at blive kaldt reality-stjerne og frem og tilbage, ikke? Jo, det er der. Er der noget, du sådan, har det okay med at påtage dig den rolle og titel, eller hvordan er det? Det har jeg det helt fint med, også fordi, der, ligesom I selv siger, der er mange, der ikke vil stå ved det, og I helst ikke vil sådan sættes i bås med det. Men jeg tror tit, at folk de glemmer, at det er reality-verden, som faktisk har hjulpet dem frem 100%. I deres karrierevej. Så det der med, at folk ikke vil kendes ved, at de har været med i Paradise eller sådan noget, der synes jeg mere, at folk bare skal være taknemmelige. Okay. Fordi det er springbrættet videre til det, de gerne vil leve af. Okay, okay. Men nu er du også måske kommet ind på det her med, at din rejse starter med Paradise og de her ting. Hvad var grunden til, at du hoppede ud i det, og hvordan skete det? Jamen, jeg havde bare brug for en kæmpe forandring i mit liv. Ja. Altså, det der med, at jeg kunne boede i Næstved, og du ved, jeg var lige blevet single, og jeg havde bare brug for sådan... Jeg skal bare væk. Okay. Altså, jeg skal bare slukke min telefon. Ja. Adios, vi ses altså, i Mexico, altså. Jeg vil sige, det kan jeg godt forstå, hvis du kommer fra Næstved. Ja! Ikke det, Næstved, er det? Ikke det, Næstved, fordi vi overvarfler tilbage til Næstved. Ja. Altså, jeg var i Næstved, bro. Der var én politibetjent i hele byen. Er det rigtigt? Det var den eneste person, der var der. Er det rigtigt? Ja. Nå, okay, okay. Så vil vi gerne prøve noget nyt, og så tog du afsted? Jeg havde brug for en kæmpe forandring. Jeg sad fast i det samme, ikke? Altså, kender I det, hvor man bare tænker... Der er brug for noget nyt, og helt nyt, der skulle ske noget stort. Ja. Hvordan var det så, når du hoppede ud i det? Var det så, du forventede, eller hvordan var det? Ja, 100%. Altså, den fedeste oplevelse til det to. Ja. Og det var i Mexico. Hvor lang tid var man afsted? Jeg tror, jeg var afsted i halvanden måned. Næsten 2 måneder. Okay. Ja. Men det kommer jo an på, altså du kan jo godt få kun en uge dernede, ikke, hvis du er en af dem, der kommer ind og rører ud. Det er nede, tror jeg. Det er jo nederen. Så er oplevelsen måske ikke lige så fed. Men, men tænkte du, når du var dernede, du ved, der er det her med sociale medier, altså har man det der mindset med skal performe, som ligesom kan komme ud, eller hvordan er det?
Nej, fordi jeg tror, altså vores sæson, der var sådan få af os, der fik rigtig mange følgere, men det var ikke, det var ikke ligesom nu, hvor folk de nærmest tilmelder sig for at få følgere. Okay. Altså dengang, der var det mere sådan for oplevelsens skyld, og kommer følgerne, så kommer de. Okay. Som de så også gjorde der. Mm. Men, ja. Ja. Men var det sådan en drøm at være med i Paradise? Fordi jeg tænker vel, at du måske har set Paradise i mange år, før du joinede. Ja. Altså var det sådan, sådan en... Nej, det var det slet ikke. Nej, slet ikke. Altså jeg har altid været sådan sukker for reality tv. Og det gør jeg stadig. Jeg sluger alt. Okay. Det... Jeg føler bare, alt går galt langt. I dag, mand. Alt går bare galt. jeg er sådan virkelig en sukker. Jeg sluger alt. Og jeg var bare sådan, okay, hvad skal jeg finde på? Jeg er blevet single, jeg har brug for forandring. Okay, jeg tilmelder mig bare Paradise. Altså, om det var Paradise, om det var X on the Beach, eller hvad det var. Okay. Jeg skulle bare et eller andet. Ja. Okay. Nu, men er du glad for det? Ja. Du gjorde det? Ja, jeg er glad for, at det blev Paradise frem for et eller andet program. Ja. Men bare generelt, at du gik hen og blev en offentlig figur? Ja, det har jeg ikke noget imod. Livsstil. Ja, det har jeg ikke noget imod. Ja, okay. Det har givet mig en meget større sådan, mulighed for at leve mit liv på den måde, jeg gerne vil. Okay. Ja. Men savner du lidt at være anonym? Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej. Hvad kan det være? Jamen, fordi jeg tror, at jeg føler ikke, at der er så meget det der hate og sådan onde beskeder, og du ved, der er ikke så meget af det der. Er på min det? Profil i hvert fald. Okay. Så jeg føler ikke, at jeg er sådan en af dem der, hvor jeg tænker, fuck, jeg kunne bare godt bruge noget privatliv. Ja, jeg kan også godt gå ud på gaden. Altså sådan, det er mere tyrker, der bliver sådan, åh, yeah. Oh, bro, not så tyrker og billeder. Og så er det sådan, så er det ikke lige tage et billede af mig, tyrker. Så ved jeg, er kommet sådan lidt sådan, du ved, okay. I baggrunden. Nej, hvad snakker du om? Jo, det synes jeg sådan. Du er jeg en superstar. Jeg føler godt, at jeg sådan kan gå i fred og ro. Okay, ja. Så det er ikke fordi, man oplever meget hate og nej, folk ikke kører mig. Fint? Nej. Slet ikke? Nej. Der har ikke været måske noget... er det, fordi jeg har blokeret alle dem, der var haters. Der har ikke været noget igennem tiden. Jeg synes meget, jeg tænker sådan, når man... fordi jeg har hørt fra andre, når man læser, at det måske kan påvirke en mentalt, og måske kan gå ind der, når man får så meget negativitet. Det kan påvirke nogen, men jeg tror også, det kommer an på, hvilken mindset man selv har. Altså, vælger man at lukke det ind, så bliver du påvirket. Vælger du at tænke, åh, oh, det er bare en eller anden, der ikke har noget liv, så... Ja. Ja. Nu nævner du også det her med, at Tyrkan bliver genkendt og så videre. Og du er jo også i forhold med en, der også har været med i reality. Hvordan har det så været, altså en oplevelse? Fordi jeg er jo nærmest et powerkoppel, kan man sige, herhjemme i Danmark jo. Det er meget bare flyttet til København. Hvad har den oplevelse været? Det har været lettere for os, fordi vi begge to, vi forstår gamet, og vi begge to, vi har været sådan, vi begge to offentlige ansigter, og det her med så lettere at sætte sig ind i tingene, i forhold til, hvis der måske kommer en udefra, som ikke er i gamet, så er der måske en svær forståelse af, hvordan arbejdet fungerer, og hvordan man skal være på, og det der med, at man hele tiden sidder på sin telefon, fordi så skal man svare folk, og... Okay, så det har bare været lettere. I snakker samme sprog, I ved, ja, hvad vi ved ligesom, hvad det er sådan, når han siger, når han sidder med sin telefon, og jeg sådan, skal at han bare sådan, jeg har lige noget, jeg skal svare, så jeg bare sådan, åh oh, ja, det kender jeg jo egentlig godt selv. Så. Ja. Men er der, når man er sådan et offentligt par, er der nogle ting, man skal være bevidst om, som man måske normalt ikke skal være bevidst om? At man, hvad ved jeg, ikke skal gå over på rødt, eller et eller andet, hvad ved jeg, har det, ikke? Nej, det tror jeg ikke, men man er meget, på, altså det er jeg i hvert fald, jeg er meget påpasselig med, hvad jeg poster, for eksempel. Okay. Der er sådan virkelig, jeg sidder tit og gennemtænker, ah, er der noget her, der sådan ikke lige burde blive postet, eller noget her, kan man se et eller andet, eller du ved, sådan, jeg overtænker mange ting, hvad jeg poster. Okay. Men har du stjernetegn? Krebs. Ja, okay. Det er godt, at du har dårligt noget. Det skal jeg altid spørge om. Nå, du sagde, at du overtænker eller et eller andet, nå, så kunne det godt være, ja. Du, men jeg ved ikke noget om krebs. Okay, nej, meget følsom. Nå, okay. Men altså, har det så ikke været totalt irriterende at det, I har været i et forhold, at I skal køre jeres show også, at I altid har øjne på jer? Nej, som tyrker altid siger, jo mere omtale, uanset om det er god omtale eller dårlig omtale, så er det stadig sådan god omtale, fordi at der kommer belysning på dig. Men når der er negativ omtale, så bliver man da... Men man ikke irriteret, hvis det er en, der skriver noget dårligt, eller rygter, eller... Alle omtale er god omtale. Ja, okay. Så skal man have sådan et mindset skal man have. Altså, så hvis jeg laver et dårligt rygte med jer to, så bliver jeg ikke sur på mig. Nej, det gør vi ikke. Vi tænker bare, fuck, han har ikke noget liv ham der. Så skulle du lære en drilledame. Ja, det er rigtigt. Ja, men altså, det ene er, at folk har øjne, men jeg tror også, at der er det her aspekt med, at
altså det danske medie har også været rigtig, rigtig meget involveret med folk, der har været en del af Paradise, tænker jeg. Du tænker, se og høre Ekstra Bladet og sådan noget. Ja, ja, ja. Altså, har det ikke været pisse irriterende? Det har været irriterende, at de har skrevet artikler, som ikke passer. Altså, når de selv har fundet på ting, hvor man sådan, hey, det her, det har jeg ikke sagt. Og så har de været sådan, hey, nej, det ved vi godt, du ikke har. Så slet den artikel, når du ved, jeg ikke har sagt det, og så har de ikke givet at slette dem. Det har været irriterende. Okay, kom i tanke om nogle ting, de har sagt eller skrevet, som det der, det passede ikke. Ja, jeg synes, der har været ting i hvert fald, hvor sådan... Nu hænger du mig op på noget, hvor jeg skal sidde og bruge mit hoved. Men godt, der har været perioder, hvor jeg sådan har været efter, og sagt, det her, det har jeg altså ikke sagt. Ja, okay. Eller for eksempel, der var på et tidspunkt, hvor at, vi rejste rigtig meget, mig og tyrker. Og så havde vi sådan været i Thailand, og vi var sådan, vi overvejede at flytte til Thailand for en periode, fordi vi var sådan, der er altid koldt i Danmark. I ved hvordan det er i Danmark, ikke? Altså, og vi var bare sådan, måske vi skulle prøve det, og så kom der bare en kæmpe artikel. Sara og tyrker hader Danmark, og du ved, og tyrker havde lige fået sit danske pas. Ja. Og jeg var bare sådan, vi har aldrig sagt, at så vi havde... Så er der en altså, en af os. Ja, og det tog ham 7 år at få det her pas, ikke? Og jeg var bare sådan, er du klar over, hvis der sidder nogle forkerte mennesker og tror, at tyrker hader Danmark, hvordan han sådan der kan få taget sit pas igen? Han har lige fået det. Slet den artikel. Altså sådan, det er sådan nogle ting, der sådan, hvor de ikke lige tænker sig om, hvilke konsekvenser det kan have. Okay, wow. Ja. Især fordi, at rammerne for at få det danske pas i forvejen er svært. Så sindssyge. Der er jo så mange kriterier, og ikke bare det, ventetiden. De er jo ligeglade, om du får dit pas om 1 år, eller 7 år, eller 10 år. Altså, det er de jo fuldstændig ligeglade med. Ja. Var I sammen, mens tyrker, han ventede på den proces? Vi har i hvert fald været sammen i, hvad har vi været sammen, 4 år nu? 4,5, eller? Jeg må ikke sige, jeg kan ikke huske. Men... I hvert fald al den tid, vi har været sammen, der har han ventet på det, og han har startet, inden at vi også var i et forhold. Var han stresset med det, eller hvordan var nej, det udtrykket? Det var bare irriterende, fordi der er det der med, så når man skal igennem lufthavn, så står jeg med mit danske pas, og jeg kan jo nemt gå til den ene kø og bare blive lukket igennem, hvor der er ingenting, men så kommer han der med sit tyrkiske pas. Det kender I sikkert selv, det der med alle de der ting, han skal jo hele tiden tjekkes igennem, og security, de er jo ekstra ops på ikke danske pas, og sådan du ved, alt er bare lidt om et dansk pas. Var det sådan en øjenåbner for dig måske, hvordan du ved? Ja, nu, han kan jo bare gå igennem. Han viser jo nærmest bare, at han har et rødt pas, ikke? Altså, så er han bare igennem. Ja. Okay, nu, du snakkede det her med, at I bor i Jylland, og I har solgt jeres hus. Eller nej, I skal til at sælge jeres hus, vi har sat det til selv. Ja, vi har sat det til selv. Hvordan kan det være, og hvad er tanken bag det? Jamen altså, til at starte med, der boede jeg jo herovre i København. Ja. Og planen var nok egentlig også, at tyrker skulle være rykket herovre, dengang vi fandt sammen. Men han skulle jo åbne Brunuts, og den lå op i Åbyhøj i Aarhus. Så derfor var jeg nødt til ligesom at trække bjælkerne op her og rykke til Aarhus, fordi han havde Brunuts, der skulle starte op deroppe, ikke? Så det var faktisk grunden til, at vi ligesom bosatte os derop, og så gad vi ikke at smide penge ud af vinduet, så vi købte et hus for ligesom at sådan investere og sætte i stand, og så kunne tjene nogle penge på det bagefter. Så nu har vi fundet ud af, vi snakker ikke med nogen op i Aarhus, og vi har alt det her over på Sjælland, så vi er sådan lidt, og alt arbejde er også herovre, så vi er sådan, okay, vi bliver sgu nødt til at rykke tilbage. Var det hårdt at gå fra Sjælland og så blive en jyde? Ja. Ærligt? Ja. Fortæl den oplevelse. Det var rigtig hårdt. Det var rigtig hårdt. Det første halve år, mig og Tyrkers forhold, det var helt fucked. Altså sådan... På grund af Jylland? Hvad? På grund af Jylland? Ja, fordi at jeg, hver gang det blev weekend, så var jeg den første til at tage tilbage til Sjælland. Jeg havde mega travlt med at se mine veninder og min familie og lave alt muligt andet, fordi at det der med, at man bare bliver taget ud af sin hele sin omgangskreds, hvor du er vokset op, alle... sådan venner og familie og alt, og så bare ryger over til noget, hvor du ingen mennesker kender overhovedet, ud over tyrker. Ja. Det var en kæmpe omvæltning. Altså sådan. Så det tog lige et halvt år, hvor det var helt fucked. Men han fylder også meget tyrker, ikke? Ja, så jo, han ikke gør nemlig. Din veninders plads og det. Men altså, så gik vi lige fra hinanden, og så fandt ud af, at det her, det fungerer ikke, og så røg jeg tilbage til Aarhus. Og ærligt, jeg har det næsten svært ved, at vi skal flytte til Sjælland nu, fordi jeg har det så godt op i Aarhus. Hvorfor det? Der er så dejligt deroppe. Du skal da komme tilbage til os, jo. Ja, men der er så dejligt. Du ved, der er bare sådan peace deroppe og fred, og du ved, det er bare sådan, alle er bare flink deroppe, og der er ikke de der, du ved, I kender det der, når man går ind på strået, ikke? Ja. Folk, de giver dig nærmest øjne, altså sådan, det sker ikke op i Aarhus. Okay. Men der er også noget, man snakker om det her med, at man er måske lidt mere arrogant i København, og man er lidt mere, det er jo smilets by Aarhus. Ja, det er. Og er der en sandhed i det? Ja, det er der. Okay. Virkelig. Hvad, har du så været forbi bazaren i Aarhus? Selvfølgelig har jeg. Vi køber tyrker, han køber kød der, jeg køber frugt. Yeah.
Bro, har du været derhenne for? Nej, faktisk ikke. Bro, det er sindssygt. Men ja, altså, det er så. Ja, det er så. Du kommer ind i et kæmpe frugtmarked, altså. Ja. Hvis vi... Billig vandpip tobak og du ved. Åh, oh, røres vandpip, ja, okay. Ja, okay. Du er blevet rigtig tyrk, også. Okay, hvis vi tager tilbage til det her med, med reality, der er noget, jeg kommer i tanke. Du snakkede det her med, at du er glad for, at det var Paradise, altså ikke noget andet. Ja. Hvor... Helt. Du skal lige... Ja, hvad kan jeg snakke med? Lad mig råbe så meget i dag. Ja, sorry, tjekke, vi surer. Hvor, altså, hvorfor det? Hvorfor, er der nogle andre ting, som du tænkte, det var ikke så fedt, måske Robinson eller noget andet? Ej, Robinson, jeg ville gøre mig selv til grin. Hvorfor det? Ja, det der med sådan... Hurtigt lige, hvad 25 gange 26 divideret med 4,5, og bare, du ved, jeg vil gå helt i panik. Okay. Altså, tyrker, han er bare sådan der, ikke? Han er jo skarp til Robinson. Ja, ja. Så hvis jeg skal hamle op med det der niveau, han har... Men du moder jo, du er, ja, er det, du en krig, er det rigtigt? Jamen, jeg vil gøre mig selv til grin. Nej, det tror jeg ikke på. Selv hvis de spurgte, jeg tror, jeg vil sige nej, for ikke at gøre mig selv til grin. Okay, sygt. Ja. Har du tænkt i andre baner måske? Er der noget andet reality, du også gerne vil hoppe ud i? Nej, jeg tror, hvis der skal være noget tv fra mig, så skal det være noget, du ved, personligt. Altså noget dokumentar om mig og tyrker-agtigt, okay. Du ved, sådan noget. Familien fra Næstved. Ja, det er det, vi er. Oh, det kunne 100% på dig op. Det tog 100%. Never for life. Kunne, har jeg prøvet, har jeg været i snak om det, eller fået nogle tilbud omkring? Ja, der har været et par stykker, okay. Som ikke er blevet til noget. Okay. Ja. Så vi vil gerne ud i den verden. Sådan noget familien på bryggen. Altså det er i hvert fald, hvis vi skal en vej, så skal vi den mere voksne vej, okay. End vi skal den der reality vej, ja. Så det er færdigt med reality? Er det hvad jeg mener der? Okay. Ja. Okay, hvordan har det så været at være mor nu? Som, altså at gå fra det her med at det hele er på, og til så have en normal familie og hverdag, og skulle passe på et andet væsen jo. Ja. Kæmpe omvæltning, altså. Det... det kan man høre, hva'? Jo. Ja. Det er det der mornød nu. Så bliver man sådan... Du tager bare din tid, selvfølgelig. Ej, han er da en god far, han, ikke? Jo. Prøv at se ham. Ja. Men altså, hvordan har det skifte været? Altså, det har været det bedste, der er sket. Altså, okay. Det der med at blive forældre, ikke? Det kan vitterligt ikke måles som en noget som helst. Okay, sygt. Så når folk de sådan siger, bare vent, altså, det kan ikke beskrives. Tro mig, det kan det ikke. Okay. Det er vitterligt. Altså, sådan, alt andet, det er fuldstændig meget. Ja. Så længe, at du bare har det her, der er foran dig. Når man føder, altså, er det sådan der magical moment, du ved? Altså, jeg var helt væk på lattergas. Så jeg var... Altså, jeg vil sige, de første 30 sekunder, efter at Kadira var kommet ud, der var der ikke liv i Kadira. Hun var fuldstændig livløs, og de skulle genopleve hende. Og tyrker, han stod helt i panik, og jeg forstod ikke noget, fordi at jeg havde kommet til at suge så meget lattergas, så det gik først op for mig, sådan efter 30 sekunder, hvad der egentlig sådan foregik. Ja. Okay, wow, så det var... Det måske skulle være skræmmende oplevelse, ja. Altså det, jeg tror, det har været mest skræmmende for tyrker, fordi han stod med bevidsthed og så på, hvor jeg bare lå og fuldstændig tåget. Ja. Altså sådan. Okay, wow. Ja. Okay, men altså, hvis vi tager tilbage til det her med hverdagen som mor, er der ikke noget, som man savner typisk? Så, som, altså det her med at være sammen med venner og kunne sove ordentligt og alt muligt? Igen, jeg tror, det handler om, hvad man gør det til. Fordi hvis man gerne vil være sammen med sine venner, så skal man bare gøre det. Altså sådan, nu er jeg meget heldig, at alle mine venner, jeg har, som er på min alder, og som jeg har meget tæt, de alle sammen har fået børn. Og de har fået børn samtidig med mig. Så der er sådan en måned imellem, eller 3 uger imellem vores børn. Det er sgu nice. Så det gør det lidt lettere for mig. Men søvn... Jo. Det får man ikke så meget af, hva'? Altså, der kommer... man får god nattesøvn, men det er det der med, at man hele tiden vågner. Altså kroppen, den vågner af sig selv for lige at holde øje med hende, at hun i live trækker hun vejret. Så man kan godt mærke sådan det der med, hvis man bare lige kunne få en enkelt nat, hvor at man sov fra det her til det her uden at vågne. Det kunne være lækkert. Ja, okay. Hvad med jeres rutiner? For tyrker stadig ikke tid til at gå op og træne i? Ja, eller hvad? Det gør han. Tyrker, han når op og træne om morgenen, han når i svømmehallen, og han når... Svømmehallen, hva'? Ja, ja, og han når ud at løbe, og han når at arbejde. Han når lidt af det hele. Okay. Ja, ja. Men hvordan er det egentlig sådan der... Måske et meget generelt spørgsmål, men hvordan har det en påvirkning på jeres forhold så? Altså, ændrer det sig at blive forældre, eller? Ja, det gør det lidt. Ja,
Okay. Det gør det. Er du altså, man tættere på en helt anden måde, eller hvad? Jeg tror nu, altså jeg tror man sådan, man kommer tættere på nogle punkter, men så er der andre punkter, hvor man sådan også sådan glider væk fra hinanden, fordi man er sådan, nu har jeg jo for eksempel Kadera på mig hele dagen, og så når jeg endelig kan lægge hende frem, og hun sover, så har man ikke lyst til sådan at ligge og putte og lave alle mulige ting, fordi man bare sådan, nu skal jeg bare, altså ingen skal røre mig, fordi at nu har man haft noget hængende hele dagen, ikke? Så der er både sådan tider, hvor man sådan kommer tættere, fordi at man har lavet noget unikt, og man har skabt en familie. Men der er samtidig også den anden side, hvor man er sådan, puh, nu skal jeg lige have et space. Eller man siger, nu tager du lige, nu skal jeg i bad, fordi så ved man, så har man i hvert fald lige 20 minutter heroppe, hvor man er helt alene. Ja. Men er der en grund til, jeg så noget i starten, så sagde jeg ikke navnet. Var det ikke sådan, jeg forstod det? I gemte lidt på navnet jo, til starten. Jo, det gjorde vi, Hvorfor var det? Var det med vilje, for det skulle være mystisk? Eller? Nej, det var fordi, at der er ikke nogen, der hedder Kadera. Der er ikke nogen, der hedder Kadera? Nej, der er ikke nogen, der hedder det. Vi har selv fundet på det. Okay, wow. Ja. Det er unikt, okay. Ja, så vi skulle have godkendt navnet. Nå. Så vi ville ikke sige, hvad navnet var, før at det ligesom var godkendt. Nå, okay, selvfølgelig. Så det var også mere det der med sådan, at vi havde valgt det her navn, fordi der ikke er nogen, der hedder det. Så det ville være rigtig nederen, hvis der kom nogen og tog navnet, fordi vi havde sagt det. Tror du, folk kunne på sådan noget? Det tror jeg, ved du, at man skal virkelig ikke undervurdere folk. Altså, jeg skal ikke sidde her og sige, at alle vil bare stjæle navnet Kadera, fordi det er flot. Men man skal aldrig undervurdere folk. Der skal nok sidde nogen, som er nederen, eller i hvert fald bare ansøge om navnet, så det bliver godkendt, eller et eller andet. Altså, okay. Sådan, det kunne folk godt finde på. Hvad betyder det? Altså, navnet, hvad det betyder? Jeg tror ikke, at det betyder så meget, sådan udover at det har jo lidt tyrkisk i sig. Og tyrker over fra Tyrkiet og har hele sin familie dernede. Så det er også det der med, det var faktisk mig, der fandt på det. Okay. Men, altså sådan, men det er også lidt mere for at sætte hende i bås med, at hun har tyrkiske rødder. Ja. En ting, som jeg også gerne vil spørge, det er, at da vi sagde til nogen, at dem vi kendte, at vi skulle have dig an, så var de jo helt vilde jo. Altså, de er det var, rigtigt? De var gået helt sammen. Altså, det var så stramt, at vi blev nødt til, normalt har vi jo en kameramand på besøg, men folk begyndte at komme op og skændes over hvem der skulle få lov til at komme forbi i dag. Nej, du lyver. Nej, jeg mener det seriøst. Så hvordan er den følelse, at folk går så meget op i, hvem du er som person? Det er underligt at høre, fordi man sidder jo bare her og føler, jeg er jo bare et menneske, ligesom I andre er. Altså sådan, så det der med, at er du sikker på, at du ikke lyver? Nej. Vi har en Facebook-gruppe, hvor vi har skrevet sådan der, hey, hvem skal komme med ind og sådan noget der, hvor vi bare til sidst tog en beslutning, hey, det kan vi ikke. Okay, det kan ikke lade sig gøre. Nej, det er underligt at høre, det synes jeg. Men altså, er det første gang, du hører det? Nej, altså, jeg har godt hørt før sådan, i forhold til de her ting, også fordi, når man er sådan til events og sådan noget, så er det også sådan, ej, jeg følger dig, jeg synes bare, du er mega nice. Så man kan godt mærke sådan, nogle gange, når folk de sådan, bliver ved med at snakke, fordi de gerne sådan, vil snakke. Og det kan man også godt mærke, det er også sådan lidt underligt, fordi man føler jo igen bare, man er sådan, nå, om jeg er jo bare... Nej, vi finder bare... Jamen, det føler jeg jo. You made it. Fra Sjælland til Aarhus, er det ikke det? Og til Tyrkiet og back, er det ikke det? Der er også lige Tyrkiet, Okay. Men kan man nogle gange... er mennesker underlige? Altså, er der nogen, der er lidt sådan... Jeg ved ikke, man hører sådan de der vilde historier med, at de stalker en og sådan. Er der sådan noget, der kan forekomme? Det kan godt forekomme, men jeg føler det ikke. Jeg tror, det mest underligste, jeg har oplevet, som alligevel ikke er helt på mine bekostninger, det var, at vi på et tidspunkt fik sådan et trusselbrev i vores postkasse, hvor der var sådan en gris på, og en eller anden, der knippede den her gris. Og du ved, altså sådan, det var sådan lidt mere relateret til, fordi Broners var gået konkurs, og du ved, og der var nogle billeder fra Google af nogle rockere, og sådan, du ved, og det der brev, det kom et eller andet sted fra, nu ser jeg bare Litauen, for jeg ved ikke, hvor det var, et eller andet sted fra. Så der sad man sådan lidt og tænkte, når der var en plan, eller sådan, du ved, fra Google Maps af vores hus oppefra, hvor vi boede. Og var det? Ja, der var sådan lidt, okay, der kommer et brev her med, altså et konvolut med frimærke på, og det kommer et eller andet sted fra, og der er alle de her sådan trusler. Der kørte vi også direkte til politistationen med det her brev. Selvfølgelig. Fordi vi var sådan lidt, okay. Men det er nok også det mest sådan over grænsen, jeg har oplevet, der følger, okay, det kommer lige lidt for tæt på. Ja, det kan på. Jeg godt forstå. Ekstremt, jo. Ja. Altså, jeg tænker også, at en ting er, at man melder til politiet, men man er stadig bange, hvis man, det er, at de ved, hvor du bor henne. Ja, ja, men man aner aldrig, hvem der sidder bag det her brev, vel? Altså, sådan. Det var i brevkassen? Ja, det lå i vores postkasse. Postkasse, ja. Men man, altså, vi trøstede os selv med, at den, der havde skrevet det her brev,
muligvis ikke har været særlig gammel, fordi der var rigtig mange stavefejl. Nå, okay. Så vi var sådan, lidt sådan, okay, måske det sådan. Men stadig. Ja, altså, det er sådan, stadig uhyggeligt, jo. Ja, det synes jeg også, det var. Men er der noget med, nu du er blevet en offentlig person og en rollemodel, folk ser op til dig. Er man så nogle gange sådan bevidst omkring, hvad man lægger op, eller hvilke signaler man ser, eller bare sådan, hvem man er? Er der noget, man tænker mere over? Ja. Hvis I spørger tyrker, hvor mange gange jeg filmer mine ting om, så er det rigtig mange gange, fordi jeg er meget bevidst om, hvad jeg lægger op. Okay. Ja. Og hvad er tanken på det? Altså, hvad? Folk har havnet i en shitstorm. Ja. Rent ud sagt. Fordi gør du, altså nu i forhold til andre folk, så vil folk jo altid finde en eller anden fejl på en, uanset hvad. Men det der med, at de sådan bevidst bare vil sådan, laver hun et eller andet, hun ikke skal, eller er der et eller andet i baggrunden, der er forkert, eller du ved, folk de vil altid finde et eller andet. Mm. Så jeg er meget bevidst om, hvad jeg poster. Okay. Ja. Jeg så... Men er det så også, altså nogle gange, vil du også snakke op omkring ting, som du tænker, at der er behov for, at snakke om, for eksempel hvis der er diskrimination eller nogle andre ting, eller er du sådan lidt mere, jeg skal måske ikke blande for meget politisk, fordi at jeg ved ikke, hvem jeg støder eller whatever. Ja, der tænker jeg mig også rigtig meget om. Der var på et tidspunkt en periode, det var med Black Lives Matter-perioden, der for det første, så havde jeg, mig og Tyrk, vi var på ferie. Vi havde ikke set, hvad der var foregået i nyhederne, fordi vi havde været afsted, og ikke rigtig havde haft så meget internet på vores telefon, fordi vi havde et simkort nede fra Egypten. Jeg tror, det var Egypten, der var fucking lortenet. Og der havde vi været afsted, og så havde vi ikke rigtig set, hvad der var sket. Og folk, de var gået amok på mig og Tyrk, vi ikke havde delt det her. Og vi var bare sådan, tag lige og slap af, fordi for det første, vi har ikke set, hvad der er sket. For det andet, så når man skal dele sådan noget, så er det meget vigtigt, at man går ind og læser op om, hvad er der sket? Hvad skal jeg dele her? Altså sådan, man kan ikke bare... Man skal også være påpasselig. Ja, altså man kan ikke bare smide noget ud, fordi alle andre smider noget ud. Man bliver nødt til lige at læse op på, hvad er det for noget stof, jeg deler. Og der kan jeg huske, at så gik der den der uge, og så havde vi læst op på tingene, og så delte vi det. Og da vi så delte det, sådan der, vi blev svinet til. Hvor I klamme dig og tyrker, mand. I er så ulækre, I først deler det nu, og I gør det bare, fordi andre gør det. Og mener du det? Vi blev... hamret midt over. Okay. Altså, og det var legit, fordi vi havde været på ferie, og vi havde ikke været på vores telefoner på grund af nettet. Ja, okay, sygt. Folk, du også altid har noget negativt at sige. Ja, så efter den periode, der var vi bare sådan... Man vil gerne sådan støtte op om nogle ting, men alt politisk og sådan noget, det har vi helt ud af vores profiler. Mm. Okay. Nå, hun er enig, hva'? Du går ikke i panik derovre. Men... Så bliver jeg nødt til at høre. Altså, nu har du også oplevet at få lidt hate og været ude for nogle situationer som det her, som du selv nævner. Daniel, han bliver kørt meget på grund af hans grin. Hvordan kan han håndtere sådan en situation? Mig? Hvad skal jeg gøre? Altså, der er mange, der disser ham. Er det rigtigt? Der er rigtig mange. Ja, rigtig mange. Hvad er det på TikTok? Altså, rigtig hate, eller sådan, folk, de synes, det er sjovt, eller hvad? Altså, det sviner mig til på TikTok. Ved du, det er også TikTok. Nogle gange, jeg bliver lidt ked af det, men... Så går lige op og du går lige op og så tager lige pre-workout, og så er det kørende. Ej, jeg bruger slet ikke TikTok, fordi der er så meget hate derinde. Okay, så det deler grund også? Ja, altså jeg har 0 videoer på min TikTok. Okay. Jeg støtter det slet ikke, fordi jeg synes, der er så meget mobning derinde. Ja, der er der også. Ja, der er. Og det er små børn. Ja, uden at man ikke kan se deres profilbilleder, skrive username, et eller andet. Kom nu, mand. Ja. Jeg starter 30, mand. Ja, det kom nu. Det er enten små børn, ellers så er det faktisk... voksne mennesker. Ja. Altså sådan, det er virkelig skræmmende. Ja. Ja. Vi oplevede en gang på vores YouTube-kanal, så var der en person, der skrev en rigtig, rigtig slem kommentar. Det var et eller andet med, jeg smadrer, jeg dræber jer, eller stikker jer ned, eller et eller andet. Au. Så gik vi ind på profilbilledet. Så er det en eller anden 12-årig dreng, der står med sin mor. Nej. Altså, hvad kan man også sige til sådan en person? Sådan ja, ja. Altså, hvad fanden skal man gøre? Altså sådan... Ja. Mm. Men apropos, hvad hedder det, din baby? Mm. Du er jo mor til et barn, der er halvt tyrker. Ja. Og jeg tænker, altså, vi har et lille indslag. og vi vil høre, om du vil være frisk på at svare på nogle spørgsmål. Ja. Okay. Ja. Er du klar på den? Ja. Vi skal tjekke det tyrkisk nu, er du klar? Åh, nej.
Er du klar? Jeg vil lige starte med at sige, hvis vi skal omkring tyrkisk. Jeg sidder nede i Tyrkiet, når jeg er dernede med hele tyrkers familie, og tyrker han sidder og leger Google Translate for mig. Mener du det? Jeg ved, at jeg svær, jeg forstår ingenting. Okay, så bare okay. Hvad du tror, det betyder. Okay. Okay? Vi starter med merhaba. Det betyder sådan, hej eller goddag. Yeah! Pas på med at råbe, mand. Ja, sorry, tyrker. Du vil ikke blive sur på mig. Hvad betyder git? Som git. Altså, prøv lige at lægge dit slang i, hvordan du siger det. Så siger man simpelthen det samme tyrker, og så siger du til ham, git land. Det betyder rydde op. Tæt på. Det betyder gå. Er det rigtigt, tyrker? Gå. Ja. Smut med dig, eller altså, okay, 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 okay. Ingen af os er tyrker, og vi kan ikke tyrkisk. Ja. Nej. Prøver vi bare. Okay. Okay. Så er der... Så har vi tredje ord her, ja. Der hedder... Det er det med, der hedder gæld. Gætte? Gæld. Gæld? Gæld, gæld. Det betyder... lav mad eller et eller andet, eller kom med det. Eller kom, kom, det er rigtigt. Kom, kom eller et eller andet. Lav mad. Okay, vi har... Tyrker, er han god til at lave mad? Hvad? Er Tyrker god til at lave mad? Ja, det er han. Fitnessmad. Ja. Ris og kylling. Så har vi... jeg skal lige se, hvordan siger man det her. Sini Sivijorum. Ej, det har jeg hørt så mange gange. Det burde du vide. Der har Tyrker sagt til dig. Yeah. Der har Tyrker sagt. Jeg ved, han er romantiker. Betyder det, jeg elsker dig? Nej, men jeg har hørt det så mange gange faktisk fra hele tyrkers familie, at de sådan siger det. Så det, okay. Det var sådan... Det og det der med der barn, eller hvad fanden det var. Med der bar. Med der bar. Okay, vi har en lidt tough endnu, den sidste. Okay. Og du skal forestille, at du står på en opbrugade, okay? Okay, shit. Så møder du en lokal tyrker. Så siger du til ham... Eller, ja, en tyrker. Med en tyrkisk baggrund. Så siger du... Bitane durum, ishte yorum. Bitane durum, ishte yorum. Hvorhen kan jeg få den bedste durum? Oh, er det ikke tempo, tjekker? Er det ikke det? Er det rigtigt? Ja, det er skønt, det er skønt. Kan du noget på, kan du noget på urdu? Nej. Nej, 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 nej. Kom nu, så lær det. Der har vi kørt noget bolle ud eller et eller andet. Nej, okay. Næste gang. Ja. Men jeg så her forleden, hvis du har lyst til at sætte ord på, der var noget med P3. Det var lidt efter dig. Hvad, kan du sætte ord på det? Jamen altså, det var bare P3, som havde siddet og filmet deres morgenradio. Og så fik jeg lige pludselig en Snapchat fra en veninde om, at hey, de snakker altså om dig i P3. Okay. Om, at hvor ulækkert det er, at du har fået lavet den her ring med dit brystmælk i. Og så var jeg bare sådan, what? Altså sådan, fair nok, de sidder og snakker om det, men da jeg så hørte den her podcast, så var det sådan noget, at de sidder og råber, ad, ej, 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 og ad, du ved, okay. Jeg var bare sådan... Det, jeg tror for mig, der handlede det om sådan, at det har taget 2,5 år at blive gravid. Vi har mistet en graviditet. Altså sådan kampen til graviditeten. Det her med, når man sådan, som mor sidder og ammer, det der med, der er ikke nogen, der er klar over ud over mødre, hvor svært det er at amme, hvor ondt det gør, hvor meget betændelse man kan få i sine bryster, og hvor ødelagte brystvorter man får, hvordan man skal smøre sine brystvorter ind hele tiden, fordi de er revnet. Altså sådan, det er hele kampen i det her, der sådan... har et minde. Mm. Og det var det, jeg sådan ville forene, at de så sidder nogen på P3 og gør grin med det og råber ad og sådan skamligt over det. Selvfølgelig, selvfølgelig. Der blev jeg fucking sur. Jeg var sådan, luk røven. Altså, sådan. Men det var bare ud af det blå. Det er ikke, fordi de havde inviteret dig ind eller noget? Nej, overhovedet ikke. Så det var bare for... Det var fordi, de sad og snakkede om, ej, jeg har her til morgen set på Instagram en eller anden video af en influencer, som... har fået lavet den her ring med sit brystmælk, og nu vil vi lige høre, hvis der er nogen af jer, så kan I ringe ind på det her telefonnummer, hvis nu at, I har nogle døde dyr, I har udstoppet, eller du ved, de gjorde lidt sådan et grin med det, sådan, de sammenlignede det med, har du et dødt dyr, du har udstoppet, så ring ind og fortæl om din mærkelige historie-agtigt, hvor jeg var sådan, wow. Hvis jeg havde hørt det, jeg svæver, jeg havde ringet ind, så havde jeg fortalt min historie. Okay, sygt. Så kan man se, så du møder også nogle gange noget negativt fra medierne, og, og lidt man. Hate på nogle sider. Ja, det gør man. Som man også skal håndtere på en eller anden måde, ikke? Jo. Okay. Normalt så vil jeg ignorere det, men fordi at det sådan er et øm punkt i forhold til, at man har kæmpet for en graviditet og mistet et barn, og sådan, du ved, så er det bare sådan, lad lige være med at træde der. Træde et andet sted. Selvfølgelig. Ja. Eller I må gerne snakke om det, men lad være med at sidde og råbe ad og nej, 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 og ej, hvor det ulækkert, og lad være med at sammenligne det med døde, udstoppede dyr, og ring ind og fortælle om din mærkelige historie og sådan noget. Lad være med at snakke og grine med det. Ja. Så heller bare sådan, ej, man kan det her, er der nogen, der har nogle historier. Altså prøv at formidle det på en anden måde. Ja. Har de givet dig respons på dit svar? Nej. Okay.
intet respons. Forlanger du et respons? Ja, en kæmpe undskyldning. ikke fra DR, fordi DR de er jo selvfølgelig ikke skyld i, at der sidder to mennesker på en radiokanal og udtaler sig. Det kan man jo aldrig være herre over. Men ham der, Frederik og Frederikke, der sidder, de kunne fandme godt lige sige, vi er fandme ked af, at vi lige har trådt over til ham. Vi skal nok tage en snak med dem fra dig, det lover vi. Ja. Så møder dem. Sim, hey. Frederik og Frederikke. Du skulle have også sjovt podcastnavn med Frederik og Frederikke. Hvem? Hvad er det ikke? Altså, okay. Ligesom Daniel og Daniela, eller okay, spurgt. Men jeg er faktisk nødt at komme i tanke om også, måske lidt noget andet her, men nu ser vi, at Paradise er tilbage med Rikke. Ja. Har du nogle tanker omkring det? Er det nice, eller hvordan er det? Ja, det er det. Det er godt, hun er kommet tilbage. Det er fint, Olivia stadig er der. Der kommer lidt tilbage af det gamle, men hvis jeg skal være ærlig, vi skal tilbage til pige-dreng-partner-ceremoni. Okay. Vi skal ikke have det der med, at man skal overleve ved at få en stol i løbet af ugen. Altså, man bliver forvirret, når man sidder og ser det. Hvem har en stol? Altså sådan, det skal være til det helt gamle. Okay, og det gamle hotel. Ja. Der havde jeg også det hotel? Ja, det er på det hotel, som de også brugte til det nye program. Okay, okay. Det er blevet meget bedre, og jeg sidder også og følger med. Gør jeg jo altid. Men, men der skal lige sådan et ekstra hak. Okay. Jeg så også noget med, ret mig hvis jeg forkert, at jeres sæson var blevet fjernet. Den var med. Altså, er det nederen, eller hvordan har man det med det? Det er nederen, fordi vi ikke kan se vores minder. Det er jo altså en oplevelse for livet. Det er jo nederen, men på den anden side, så når man også prøver at kravle op ad stigen på sin karrierevej, så er det i den anden ende fint nok, den ikke ligger der. Altså sådan. Mm. Ja. Okay. Jeg ved ikke, vil du tage de fem hurtige måske? Vi har et indslag med fem hurtige spørgsmål. Måske er det lige 6 eller 7. Okay. Det finder vi lige ud af, men der skal du bare sige sandt eller falsk. Okay. Og for øvrigt, så det skal lige siges, altså, hvad hedder det, vi er kæmpe fans af dig. Okay. Men vi er trods alt heller ikke sådan der, hvad skal man sige? Ja, altså, men, vi er ikke det der hardcore fans, det vil jeg... I er ikke sådan, må jeg gerne røre dig. Hvad vil du komme til reality? Okay. Ja, nej, ikke kun reality, ja, også reality, men bare generelt. Mm. Altså, det vil jeg ærligt at sige. Da folk... Da vi så skulle have dig forbi, og vi skulle spørge nogle af vores venner, okay, hvad skal vi spørge hende om? Mm. Sådan der, altså, vi har det lidt nemmere, hvis det er en shabab eller et eller andet nogen vi kan relatere os selv til. Men de var sådan der, jamen, spørg om kønsidealer, spørg om make-up. Og vi står meget til, at det er svært. Men ærligt talt, det vil være lidt svært for os at spørge om noget, som vi ikke ved noget om selv. Det forstår jeg godt. Så det var sådan lidt, okay, du ved. Skal jeg spørge om make-up, du ved ikke? Ja. Ej. Ja. Så vi jeg håber, jeg har fundet på nogle bedre spørgsmål. Så derfor... Men ja, hvis du har mod på det, så lad os kaste os ud i det. Ja, jeg må kun sige sandt eller falsk, ikke? Ja. Sandt eller falsk. Ja. Okay. Ejderen er bedre end Faxi Kondi. Sandt eller falsk? Falsk. Falsk, så Faxi Kondi er bedre end Ejderen? Jeg kan ikke lide Ejderen. Er det ikke det der yoghurt? Er det... Ej, jeg kan ikke have det. Kom nu, tyrker. Falsk. Så jeg beklager, hvis du får meget helt på TikTok nu, men det her... Jeg kan slet ikke have Ejderen. Det er så ulækkert. Skal være ærlig, jeg kan ikke lide Ejderen. Kan du heller ikke lide det? Nej, jeg kan heller ikke lide det. Men jeg siger, det er køjt. Hans, men du sagde, klipper du det ud? Ja, jeg klipper den her, det ikke klipper ud. Okay. Stranden i Tyrkiet er bedre end stranden i Danmark. Sandt. Okay. Ja. P3 er nogle røvhuller. Sandt. Sara skal have flere børn. Sandt. Okay, ja. Sindssygt. Okay, den her, den er meget... Der skulle lige være helt skarp på den. Okay. Australien er bredere end månen. Falsk. Det er faktisk sandt. Sara joiner reality igen. Falsk. Falsk. Okay. Og lidt sandt, fordi det kommer... Altså, hvis man får sit eget tv-program på et tidspunkt, så tror jeg stadig, man vil kategorere det for en reality-serie. Ja. Ja. Så må man nok hellere sige sandt, hvis det kommer til at ske. Ja. Ja. En tomat er en grøntsag. Sandt. Nej. jeg tænkte, det her det er et eller andet trick-spørgsmål. Nej, det er en frugt. Okay. Ja. Jamen, det var det? Nå, jeg har også en til. Tror du, Daniel bliver en god far? Sandt. Ærligt. Ja, sandt. Og nu lyver hun. Hvordan, altså, jeg kan ikke, jeg skal du have et barn? Hvordan skal jeg have et barn? Er det rigtigt?
Nej, det er rigtigt. Det, lige pludselig så er der et eller andet i mindsetet, der bare vender sig om. Ja, det er jo lige om lidt, jo. Tro mig, det er der. Ja, glæder. Jeg skal ikke være fejl. Jeg kan nok sige det i hvert fald. Vi skal lige finde den rigtige, er det det? Jo, det er også lige det første, ikke? Og så, jeg har lige et sidste spørgsmål. Mm. Bare lige for at gøre alle kvinderne glade derude. De spurgte os om, hvilken foundation du bruger. Jeg bruger ikke foundation i ansigtet sådan. Okay. Og I to, I sidder og tænker, jeg er fucking ligeglad. Jeg bruger kun sådan concealer under øjnene, for at dække sådan, du ved, mørke render, når man ikke får så meget søvn. Men jeg bruger spraytan i ansigtet, og så bruger jeg alt muligt andet. Men jeg bruger ikke foundation i ansigtet. Sådan, er I glad ud? Hvad så? Var det ikke fedt nok? Jo! Må jeg spørge jer om noget? Selvfølgelig. Ja. Ved I, hvad foundation er? Altså, er det ikke sådan lidt puderagtigt, eller hvad er det? Er det ikke det? Nej, puder. Når puder er puder. Hvad er foundation? Jeg ved sgu ikke, hvad foundation er. Og hvad bruger man det til? Man bruger... Er det ikke, at man bliver brunere eller et eller andet? Er det ikke sådan noget? Det er bare sådan... Forestil dig en creme, med, ligesom I siger, med farve i. Og den smører du bare ud i hele ansigtet. Nå, okay. Vi kan ikke have den her del med, bro. Vi kan ikke se dumme ud. Jeg ved, hvad en eyeliner er. Er det ikke... Nej, det er øjenbrynene. Hvad er concealer så? Concealer, det er ligesom en foundation, den er bare sådan lys, og så lægger du den kun under øjnene. Men hvorfor hedder du så ikke en foundation, hvis det er det samme? Fordi foundation bruger du sådan primært til hele ansigtet, hvor en concealer bruger du kun til under øjnene, eller sådan hen ved næsen, eller sådan, du ved, for... Er der flere ting, som er vigtige at vide? Nej, det er okay. Fordi I har glemt det alligevel. Skal vi gå til sidste mand? Ja, hvad hedder det... Vi har den her trøje her, men vi dropper det, gør vi ikke? Nu er det rigtigt. Ja, ja. Det er fordi, vil du forklare det? Hvad siger du? Okay, men jamen, det er fordi, vi har den her t-shirt her, som vi gerne vil have en autograf på, ligesom sæson 1, som du kan se bagved. Ja. Men den er ikke særlig god. Nej. Og kære tyrker kom med en rigtig, rigtig god idé, så vi tænker, at du skal have æren. Er den sort, den her, eller er den hvid? Den er hvid. Vi føler lidt den sorte, så. Er den? Nå, så lad os bruge den kugle. Okay, her. Yeah. Hey. Så jeg er faktisk den, ære, jeg er den første til at lægge en autograf på den her væg. Ja. Så bliver det også lidt street, gør det ikke? Jo, det gør. Hvorhen skal jeg lægge den i forhold til? Du bestemmer til... dig selv. Okay. Hvor stort? Det bestemmer du selv. Det er tanken der til dig, er det rigtigt? Det er så rigtigt. Jamen, afslutningsvis her, så plejer jeg altid at sige, om hvis du har nogle afsluttende kommentarer, noget vi ikke berørte, eller måske nogle fremtidige projekter. Ja. Jeg må også gerne disstyrke lidt, hvis du har lyst. Ja. Ej, jeg synes, I har været mega nice. Tusind okay, tak. Ja. Lige måde. Og hvis I plejer at sidde her med chikaler, så er det virkelig godt. jeg vil ikke kalde alle vores gæster for chikaler. Okay. Jeg tror, der nogen bliver lidt sure. Okay, lidt støt. Men jo, altså, det... Ja, du ved, hvad jeg mener. Ja, jeg ved, vi prøvede i hvert fald at make up den. Gjorde vi? Ja. Jo. Vi har gjort det rigtig godt. Det var ikke for jer, det var for lytterne. Ja. Men det har i hvert fald været en kæmpe fornøjelse at have dig forbi. Tak. Og bare få et bedre indblik i, hvordan det er at være Radice-stjerne, men også det at være familieperson og mor og det hele. Så tak, fordi du ville komme. Og Og så glæder vi os selvfølgelig med hvad end der sker, og lærer glemme os, hvis det er, at du går hen og bliver international kendt med din makeup og alt det der halløjse. Og hvis det er, at I laver familien i Næstved, så please giv os lige gratis link til Viaplay eller et eller andet. Ja, skal vi nok. Ej, held og lykke med det hele, og så ses vi lige pludselig i København, er det rigtigt? Jo. Det er der herovre, jo. Ja, måske. Eller Næstved. Ej, held og lykke med det hele.